Det giver dig en trykprøvning af de informationer, som du allerede har. KPMG kan hjælpe på den her måde, at vi har et afprøvet værktøj, hvor vi har adgang til 30.000 open sources, der kan supportere os til at fange den her information. Ydermere er udfordringen omkring Asien, at man bliver nødt til at have folk, lokalt netværk, lokalt kendskab til at kunne indhente de her informationer. Det har KPMG. Vi har lokalt tilstedeværelse, som kender markedet ud og ind, som gør, at når vi leverer den her information til vores kunder, så kan de sove trygt om natten og gå på nye eventyr.